faktisk så hvis du måler Richterskalaen 6-10 meter fra sådan en der, så når du starter sådan en, så kan det høres og måles til 3,1 på en Richterskala. Lad os gå og starte den op derovre. Og det er Stig Søn, Kenny Lergaard, der kører i den her i dag. Så kommer det andet, der er nu. Det er lidt varmt, vi har været i blik.